I've been Og waiting velkommen til for? den her video. I dag så spiller might vi be. Ark, og der er lige en, I hope so. der snakker It's lige been nu. so many cycles since I was her. Do I even still remember Hope? I wasn't sure you'd ever turn up. The odds just kept getting longer. Okay. I guess I've been losing faith, while they've been gaining power. You have to reach me. Everything depends on your survival. Alt kræver det en. Master this world. Make skal allies of its overleve. many creatures. Grow your strength and skill. Explore this place like I did so long ago. Put the pieces together and find me, survivor. You may be the only one who can. Du er måske den eneste, der kan redde mig. What? Vi spiller Ark i dag. Vi er landet i Sværd 3. Jeg spillede lidt før. Jeg spillede lidt. Det er altså en helt ny verden. Det handler egentlig bare om, at man er et sted, hvor at man bare skal overleve, hvor der er dinosaurer, og så kan man tæmme dinosaurerne. Og jeg skal lige kunne gå her. Og så skal man egentlig bare overleve. Og måske kan man godt se, at jeg har spillet lidt før. Men vi får allerede et level, det er ret godt. For at kunne gøre noget sådan rigtigt, der skal vi ned i den her. Den der. Så kan vi noget. Så kan vi tæmme dyr og sådan. Så level 21, så kan vi tæmme dyr. Og der er et sted på den der klip deroppe. Der får man 10 levels, tror jeg det er. Rimelig hurtigt. Sådan rimelig easy bare sådan. Og jeg ved ikke hvorfor. Det gør man bare sådan. Men det er i hvert fald ret sjovt, synes jeg. Jeg er også sådan en kæmpe dino-fan. Men ja, hvis I godt kan lide... Jeg er kold her. Hvis I godt... Lige hvad? Hvis I godt kan lide sådan nogle videoer, så like videoen. Det vil i hvert fald gøre mig mega godt. Men så like videoen. Det vil i hvert fald gøre mig mega glad. Jeg skal prøve at lave det der på. Okay. Har vi så nok? Det har vi. Vi skal bare have noget sten. Vi skal bare lige have den her herned. Den her herned. Og det kommer til at være sådan noget langsomt noget. Fordi vi skal stige så mange levels, så det bliver sådan sjovt. Så det er ikke sådan, at det bare hele sker bare sådan der. Så er vi oppe i level 21. Nej, det kommer til at tage noget tid. Og hvis I ikke vil se mig sådan, tage det stille og roligt. Og ja, men så gå ud af den her video, fordi det kommer til at være sådan stille og roligt, undtagen hvis jeg klipper i det selvfølgelig. Jo, så kan vi også dræbe dyr selvfølgelig. Bare gå rundt og smadre dyr. Det er ret sjovt. Du er kold. Hvorfor er jeg kold? Men jeg tænker, vi laver basen heroppe på den her bark her. Okay. Fordi... Ja, så er man bare high ground, så kan man... nu fik jeg et lidt mere. Jeg får rimelig hurtigt levels, men ja. Så er det lige heroppe. Så får vi rimelig hurtigt levels. Rimelig mange levels. Hvis man åbner den her. Boom. Var det kun 5 watts? Sådan. Den der.
Den der skal vi have. Den der skal vi have. Den der er også ret vigtig. Sådan. Så steg vi lige igen. Og så kan man jo cook. Man kan cook en masse. Men ej okay, jeg ved ikke om jeg skal gøre det her. Det er sådan lidt sådan cringe. Lidt sådan, men sådan lidt sejt også, synes jeg. Men stadig lidt sådan. Måske skulle vi bare klappe i stedet. Ja, det tror jeg vi gør. Når vi har dræbt den her væk. Kom her. Nej! Hvorfor løber den mod mig? Ja, vi dræbte den. Yay! Okay. Ved I hvad? Jeg tror, at vi lige... Okay. Jeg tror lige, at vi... Vi går til, når vi er kommet i level... Hvad skal vi sige? Hvad skal vi sige level? Level 20. Sådan, nu er vi lige kommet tilbage igen. Vi er ikke helt kommet i level 17. Vi er lige kommet i level 18. Men det er også rimelig langt. Men det er fordi jeg filmer nu. Det er fordi at der var en krokodille her. Se, den der. Hvis vi kunne tæmme den. Når vi kommer i level 21. Det vil være awesome. Så jeg tænker bare, at vi filmer herfra, og så indtil vi kommer i level 21, og måske kan få den der. Altså, der er 2. Okay, der er 2. Jeg har så også lige bygget en lille base her med lidt ild, hvor jeg satte noget bål til at brænde. Så tænker jeg lige at sætte den her seng, så jeg også har et waypoint, fordi det er åbenbart ikke en seng. Man kan ikke sove i den. Nej. Man kan bruge den til rejser. Men jo, så har jeg også lavet den her, som er ret vigtig. Det er der, hvor at vi faktisk kan... Nu skal vi se, der havde jeg ikke noget. Her. Ja tak. Sådan. Fordi så... Boom! 3 stykker. Ja tak. Okay. Så tror jeg faktisk, at vi tager det her ud. Så har vi hver side. Her i er der... Jeg tror ikke, det er sådan. Her i er der sådan ting, man kan lære ting ud af. Og i den anden er der bær og frugter. Det er meget fint. Putter ind i. Nej, det gør jeg også. Nå. Med ting. Ansæt det lige igen. Sådan, så er der en tilbage.
Den kan komme her i. Men vi skal have nogle flere pile. Det her. Hvad skal vi bruge for pile? Vi skal bruge dem her. Og dem her. Og så flint. Og flint får vi herovre. Ved sten. Egentlig bare. Speedklik. Sådan. Hvorfor er der så 2? Nå, nu er de blevet væk. Nej, den er der. Der er i hvert fald en der. Den anden er blevet væk. Ja. Men lad os se, hvor tæt på er vi til at komme i level 19. Vi er langt fra. Men jeg tænker, hak noget mere flint. Lær nogle flere pile. Det giver mange levels. Lave ting, det giver mange levels. Så hvis I spiller på PlayStation eller et eller andet iPad, telefon, jeg ved ikke om jeg kan spille det på iPad eller telefon. Men hvis I gør det, så i hvert fald på PlayStation, så er det meget sværere at få levels i PlayStation, end det er at få levels i alt muligt andet, som computer og sådan. Fordi, jeg ved det ikke, men ja. Sådan, hvis I tænker, at det her, det tager lang tid at få levels. Altså sådan, at komme 10 levels op her, det er at komme 3 levels op på PlayStation. Sådan en har jeg nemlig. Så meget ved jeg. Så det er ret svært at komme op, når man har en PlayStation. Den anden. Ja, den er right there. Nej, hvad? Nej. Nej, det er ikke den. Hvor er den henne? Ej, det her er jo lidt sådan. Der var 2. Er vi enige om det? Der var 2. Den ene er der. Hvor den anden? Og lige at tage. Her kan vi lige få et let kill. Fang den. Yes. Nej, please. Bare lige. Nej. Ikke dø. Please. Du er seriøst volderhøj level. Skyd den! Ja! Nå, den flyver. Det må den også gerne. Det er fint nok. Det er bare regn. Ej, den der var så høj level, hvis vi bare kunne knokke den ud. Og gøre sådan, det blev bevidstløs, så ville det være sådan virkelig sejt. Den der skal vi lige dræbe. Jo, også dræbe ting giver også meget levels. Der er en til.
nu fløjter jeg. What? Ej, hvorfor er jeg ved at dø? Jeg er ikke ved at dø. Nå. Jeg skal lige holde lidt øje med den der krokodil der. Hvor er den lige nu? Hov. Min næse. Wow. Kæmpe langhals. Hvor er krokodilen? Nej, den er ikke lige sprunget. Nej, den er derovre. It's der. Hvad er det deroppe? Det der blå noget. Og hvor er krokodilen? Den er der. Okay. Okay. Sådan, vi løber. Skal lige se. Den der, hvad skal jeg bruge? Okay. Så prøver vi at lave nogle af dem, så håber vi får ledelse det. Men der var jo 2! Jeg forstår jo simpelthen ikke. Sådan. Vi skal lave 2 af dem. Det går lidt langsomt, men Sådan. Ej, hvis den kom nu, ikke? Det ville faktisk være virkelig godt. Oh my god. Nu har vi bare fået virkelig mange. Ja tak, vi kunne præcis lave 2. Ej, hvor er det godt. Vægten falder ned, fordi at... Okay, der gik den så lidt op nu. Sådan, så steg vi lige level. Så er level 19, woohoo! Yay! Eller er det overhovedet nok med 2? Ej, det må det være, ikke? Eller hvad? Jo, det må det være. Okay. Nej, hvad? Der. Sådan. Wow! Nu er vi oppe på 5. Og det var egentlig ikke så meget. Hvad er det her? Det er loft. Ej, hvorfor skal vi bruge meget wood? 3. Eller andet. Det er faktisk virkelig sindssygt, hvor meget vi skal bruge det. Vi skal skynde os lidt. En ting er, at den her video skal ikke blive alt for lang. En anden ting er, at vi skal jo nå, inden den der bare bliver væk. Helst. Kan jeg lave noget nu? Det kan jeg. Hvor mange jeg skal have? 5, ikke? Nej, 4 mere. Ja, det tror jeg. Så vi skal bare have masser.
Der. Jeg kan kun lave én. Nå, det er træet. Jeg bruger for mere træ. Meget mere træ. Det er helt crazy, hvor meget man skal bruge for et træ. Eller hvor meget træ man skal bruge for en bygning til. Det er jo helt vanvittigt. Jeg kunne igen kun lave en. Det er 40 træ for hver. Jeg fik ikke engang 40 træ for den her. Okay, så laver en til. Det er heldigt. Det er meget heldigt. Ja. Men så løber vi jo bare lige op til basen. Og så skal vi jo i gang med at bygge. Jeg skulle lige have den bøsse. Men hvis I gerne vil se mere... Hvis I gerne vil se mere af sådan noget her ark her, så like den her video. Vi får hvad? Vi får i hvert fald der. Vi får i hvert fald vores første dyr i den her video, håber jeg virkelig meget vi gør. Ej, det må vi få, ikke? Jo, sagtens. Måske. Fordi at det vil bare være virkelig fedt, hvis I vil se sådan noget her, som jeg godt kan lide at spille. Jeg elsker i hvert fald at spille det, fordi jeg synes det er sjovt, og jeg elsker dinosaurer, så kun 20, kun 30, men 40, men jeg skal kun bruge 1, så jeg skal bruge 60, okay 60. Og jeg har 3. Så 37. 57. Ja. Og det her træ ligner, at det giver meget. Håber jeg. What? Vi fik lige... What? Så er vi level hvad? Så skal vi stige level med. Så kan jeg bare mærke, at den der krokodil bare kommer bagfra og bare æder mig. Det kan jeg bare mærke. Vi har brug for en trappe. Altså... Jeg prøver bare at trappe. Det er lidt dumt. Men nu har vi en dør i hvert fald. Altså. Ja tak. Kan vi lave en trappe over? Men så skal vi have en, tror jeg. Ikke? Hvor er trapper? Den der tror jeg, vi skal bede om. Trapper. Ja tak. 60. Nej. Det var lidt crazy. Sådan. Okay. Vi er mere. Sådan, nu fik ilden med slut. Hvor er ilden? Så vi skal ned og få noget.
Ellers har vi alt. Det var lige her 56. Jeg tror jeg går ned til det her kæmpe træ. Det må have 56. Det må. Hvis det der andet lille havde, som alligevel var ret stort, men det her er jo gigantisk. Hvorfor? Nej, kun 50 watt. Det er fordi jeg sejrede for tidligt. Det må være derfor. Og så vil jeg lukke vores pickaxe lidt ud. Og jeg skal have noget flint. Kom så. Ja tak. Hvad lige hvad? Er vi level 21? Vi er level 20. Så vi skal have den der. Vi skal have pil. Det er sådan en rimelig speciel pile. Eller sådan, så man kan lave gift, faktisk. Giftpil. Så man kan gøre dem. Så de bliver sådan døsige og dør. Nej, ikke dør. Men sådan falder om. Besvimer, hedder det. Noget jeg bruger for vand. Det er jo bare mega dejligt. Yay. Nu er jeg også træt. Yay. Den her så lidt. Jamen slap nu af med dit vandproblem. Der er vand lige der. Hvis nu du kunne finde ud af at løbe, i stedet for at blive træt hele tiden, så vil det faktisk hjælpe meget. Okay, han er så også på en stige og alt muligt. Det er fint nok. Kom så. Vand. Sådan. Op. What? Det giver virkelig noget uhyre. Ja. Et juleuhyre. Så kommer der bare den der musik, bare sådan. Nej, det kommer sikkert til at være mega højt for jer. Så skal jeg jo tale endnu højere, end jeg allerede gør. Det var helt. Jeg ved ikke engang, om vi kan høre mig godt lige nu. Det er ret højt egentlig. Altså, jeg har skruet ned for mine. Wow. Jeg tror lige, jeg skruer ned igen. Sådan. Jeg håber, I kan høre mig. Håber. Hvor er min base herude? What? Derovre. Nej. Der. Wow. Hvor er det flot. Hvor er det flot. Så jeg skal bare lige op i lidt. Og så er vi der egentlig. Så jeg skal bare farme lidt bær. Og normalt kan man ikke farme bær med ting i hånden. Men lige med den her, der kan man godt. Fordi der bruger man kun én hånd. Med de andre, der bruger man 2 hænder sådan, til at hakke sådan. Og til at økse sådan. Jeg være med at tænke på det igen. Det var meget mærkeligt. Jeg ved godt. Lidt mærkeligt. Ikke så godt. Men håber I
holder ud. Men hvis I har set hertil, så vil jeg være mega glad. Fordi det har været lang tid. Det har været lang tid. Altså, sådan. Så er vi lige ved at nå tilbage. Men ja, i hvert fald hvis I nåede hertil, så vil det være mega fedt af jer. Måske skal jeg faktisk gå ind med det her i mit lille rum. Ej, den er mega blød, den her. Sådan virkelig blød. Den er også lidt svampet. Det lød meget mærkeligt. Sådan. Jeg skal herover. Der. Vi får der en. Hvor meget går vi op? Okay, det tager lige ret lang tid. Men se, vi får noget. Vi får 0,1. Sådan. Efter lidt tid får vi 0,1. Måske skulle vi egentlig lave loft i vores hus. Det tror jeg, vi gør. Okay. Så vi skal bruge det her. Vi skal bruge det her. Og vi skal bruge det her. Og vi skal bruge meget af det. Hvor er der overhovedet træ? Der er træ dernede. Okay. Og krokodillen er her ikke. Håber jeg i hvert fald ikke. Jeg får 50. Sådan. Nu har jeg i hvert fald 3. Jeg kan da løbe i det mindste. Altså. Det kan jeg. Og det er jo godt. Tror jeg. Det tror jeg er godt. Ja. Hvorfor lægger vi egentlig ikke bare... Det her kød kan jo bare holde. Det her kød. Lad os lægge det ind her. Er det også udenfor? Ja, okay. Skynd os. Nej. Sådan. Okay. Hov. Der. Ja, tak. Okay. Jeg kan stadig gå her inde under. Ja, tak. Det er ikke helt dumt, det her. Det er ikke helt dumt. Jeg har bare virkelig brug for meget træ. Så virkelig meget træ.
Wow, jeg fik egentlig virkelig meget af at lave det der. Det skal vi bare gøre igen. Så stiger vi level. Og så kan vi lave det sjovt. Så kan vi nemlig tage dyr. Det er sjovt. Det er meget sjovt. Jeg kan ikke rykke noget af flækken. Det var jo også rimelig meget sådan... Oh my god. Jeg skal op. Så hurtigt jeg kan. Ja. Så hurtigt jeg kan. Op. Placer et tag. Og så tage det fra. Og så lave de der pile. Og så bare gå ned og smadre det. Håber jeg. Måske er jeg også jinx ud af hele nu. Men. Så. Sådan. Okay, jeg skal ikke være så meget væk her. Nu er der bare ingen lyd. Nu er det bare sådan helt... Okay, nu er det lyd. Sådan. Eller skulle jeg vente til det blev dag? Måske er det dag. Måske er det bare fordi det regner. Så skal vi vente til det blev dag. Det tror jeg vi gør. Vi vender lige tilbage når det bliver dag. Sådan. Nu er det hele blevet rødt. Men det er også blevet dag. Men det hele er blevet rødt. I hvert fald i Minecraft. Der er det, at det hele bliver alt for dårligt, og alle bare dør. Men det gør det selvfølgelig ikke her i Ark. Nej. Overhovedet ikke. Virkelig meget. Men jeg tænker, vi løber ned til ham her. Krokodillen er der. Krokodillen er der. Den er der. Hvorfor brugte jeg lige 2? Nej, den løber væk. Men den sover. Nej! Stop! Nej! Oh. Okay. Det er måske ikke så klogt. Det er måske ikke så klogt. Ja, gå væk med dig. Du dræbte min... Hvor irriterende. Og selvfølgelig skulle den bare gå. Og jeg havde jo nokket den out. Så den kunne ikke engang gøre noget mod det. No. Ej, det var...
Det er lidt sørgeligt. Det var helt level 4. Lige fred. Men så vil jeg bare sige tak for at I har set den her video. Det endte lidt anderledes end jeg havde regnet med. Ikke sådan, jeg havde ikke regnet med sådan mor og sådan. Men det var det blev til. Like videoen hvis I hvis I vil se mere ark. Og så bare tak for at I har set den.